Jeg er i gang med Coastbag fra Petit Nit, og jeg er nu nået dertil opskriften, hvor at jeg skal have lukket nogle masker af og startet på min strop. Jeg skal bruge 2 masker i hver side til den her strop, så det første jeg gør, det er at strikke 2 masker ret. Og så skal jeg lige have lavet sådan en ekstra maske her, så der ikke kommer et hul her fra stroppen og hen til vores arbejde. Så derfor så strikker jeg 2 masker i den samme maske, en maske i det forreste maskeled og en maske i det bagerste maskeled. Sådan der. Så går jeg i gang med at lukke masker af. Lige nu der har jeg 4 masker herover. Strikker en maske. Lukker af. Så har jeg altså 3 masker her inden min aflukning. De 2 jeg skal bruge til stroppen, og den her skal jeg bruge til at trække over her, sådan så der ikke kommer et hul her. Men jeg fortsætter med at lukke af, indtil jeg har 2 masker tilbage på den her pind. Så jeg ved at være ved slutningen af min pind. Jeg har en maske siddende her og 2 masker siddende her, så jeg lukker lige en til af. Sådan der. Strikker den sidste. Og så har jeg altså 2 masker siddende her og 3 masker siddende her. Den her skal trækkes ind over masken her, når vi når dertil. De her 2 masker, dem fortsætter jeg bare med at strikke ret over, ligesom når man strikker en i-kort, så jeg sætter dem retur på min venstre pind. Sådan der. Og strikker dem ret igen. Og sådan fortsætter jeg altså indtil, at den har den længde, den her strop, som jeg gerne vil have, eller som der står i opskriften. Så jeg strikker ret, flytter dem retur på venstre pind, sådan der, og strikker dem ret igen. Jeg er nu færdig med selve stroppen her, og skal lige have syet den sammen med maskerne, jeg har siddende her. Mine de sidder stadigvæk på pind. Hvis dine ikke gør det, så skal du lige have flyttet dem hen på en pind igen. Herover der har vi jo den der ekstra maske, der lige skal løftes ind over masken her. Så til det, der har jeg lige fundet en strømpepind frem. Jeg kunne også sagtens have brugt den anden ende af min rundpind. Jeg flytter bare lige hen, sådan så at den yderste maske kan blive løftet ind over den midterste. Sådan der. Og retur på min rundpind med dem. Så nu har jeg altså 2 masker siddende her, som jeg skal have syet de her 2 masker fra min strop sammen med, og det gør jeg med maskesting. Så jeg har altså klippet mit garn her og sætter det på en ordentlig uldnål her. Den er altså god størrelse, sådan så at det her tykke jutegarn kan komme igennem. Sådan der. Og så skal jeg have syet det her sammen med maskesting. Så har jeg altså min strop her på den nederste pind, og de 2 masker herop, der sidder fast til mit arbejde. Og så starter jeg lige med at gå vrang. Altså på den her side, ligesom når man strikker vrang, man sætter sin pind ind her. På den første maske, lad den sidde på. Og så går jeg ret i den første maske på den bagerste pind. Og lad den sidde på. Sådan der. Så tager jeg den første maske på den forreste pind ret af. Så jeg går så ind i den, ligesom når man strikker ret. Tager den af. Og går vrang i næste maske. Sådan der. Og her på den bagerste pind, der tager jeg den første maske vrang af. Og går ret i næste maske og lad den sidde på. Sådan der. Så tager jeg den her maske ret af. Sådan der. Og den bagerste maske vrang af. Sådan der. Så har vi altså syet det her sammen med maskesting og skal selvfølgelig have hæftet enden rigtig godt.